Jeg hedder Rasmus Horn Langhoff, jeg er formand for Folketingets Transportudvalg. Og jeg hedder Magnus Heunicke, jeg er transportminister, og Rasmus, du har inviteret mig her til udkanten af Kalundborg faktisk. Ja, vi står her foran Novo-site, hvor at Novo Nordisk og Novozymes, to kæmpe store virksomheder her i Kalundborg, at de har deres arbejdspladser. Og lige bagved, der går skinnerne, vi har Kalundborg station hernede, og medarbejderne på Novo-site her, de vil gerne have et trinbræt, så de kan komme lettere til arbejde, og det tror vi sådan set kan gøre det meget nemmere at tiltrække kvalificeret arbejdskraft her til området. Og derfor er vi i gang med at undersøge nu præcis, hvad er økonomien i det, hvad vil det koste at lave sådan et stop her, hvad vil det betyde, og det er ingen tvivl om, at deres planer om at udbygge så voldsomt med endnu flere, faktisk tusindvis af ekstra danske arbejdspladser, der handler det om for os som samfund at generere, at der også kan være en mulighed for, at de mennesker kan komme til arbejde nemt til og fra, og der er det klart, at sådan en ekstra station, en ekstra trinbræt vil formentlig kunne gøre en forskel.